Tapes. Dude, what is that? Did you study day today? All fucking day. Så, der skal bare rettes engelsk. Der skal forberedes KLM og psykologi til fredag. Eller engelsk hos KLM. Og der skal laves noget YouTube-video, så der bliver bare fucking knald på i dag. Jeg bestilte en ny mobil i går, og den lige kom i dag. Jeg elsker sådan noget hurtig levering, så det er dejligt. Det er dejligt, især når man ved, at det ikke kostede en ekstra penge. Nu skal den virkelig bare pakkes ud. Hvor er det en rar fornemmelse. Åh ja. Og nej, jeg har ikke bestilt en femmer. Og jeg ved godt, du slår dig selv i hovedet nu, Esben. Men jeg synes, det var åndssvagt at skulle gå ud og give ekstra penge for det. Jeg har det som regel her om morgenen, når jeg spiser morgenmad. Så tager jeg altid... Jeg spiser altid bare maden, mens jeg står og laver det. Jeg tager det altid med ind på mit værelse og æder det, fordi det er bare... Jeg ved ikke rigtig, hvad det er, men jeg føler bare at stå op og spise morgenmad, det er bare meget mere relaxing. Men jeg ved ikke rigtig, man får bare ting lavet og sådan noget, det synes jeg er meget hyggeligt. Ej, jeg har lige set min yndlingsdokumentar, der kommer her hver torsdag. Det er det der Undskyld, vi er her, som I måske har set. Anders er ikke helt så glad for det som jeg forstår faktisk ikke helt hvorfor. Men det er, de følger de her tre piger med Down-syndrom, og de er bare, altså, de er så fantastiske, og det er bare så sjovt at følge med i deres hverdag, og deres kærlighedsliv og alle deres projekter. Det er virkelig en fed form for dokumentar sammenlignet med Paradise Hotel og ja, hvad der ellers er, sommer i Sunny Beach og sådan noget. Så synes jeg faktisk virkelig, det er noget, man får noget ud af det her. Og har en sådan lidt mere good feeling bagefter, i stedet for bare at have set nogle store snave på en eller anden bar nede i Sunny for eksempel. Så hvis I ikke har set det, så synes jeg helt sikkert, at I skal se det. Man kan også se det inde på deres hjemmeside, tror jeg faktisk, at man kan streame det derindfra. Men det er genialt koncept, og jeg synes, DR's, journalister, de går så sindssygt professionelt til det, og bare snakker lige ud til de her piger her, i stedet for at snakke ned til dem, som man måske godt kan komme til, hvis man ikke er helt professionel nok. Så hvis I ikke har set det, så skal I virkelig se det. Undskyld, vi er her. Det her regntøj er virkelig guld værd i det her shit værd. Alle penge værd. Heldigvis så er det snart ved at være Halloween-tid. Fandme mye med at komme væk fra lektionen, altså. Get on that run! Get it on! Har I ikke nogen pause endnu? Jeg power bare igennem. Mind nobody! For fandme lige spurgt her til sidst. Nu ved jeg godt, at der sikkert er mange af jer andre studerende, der også har været igennem det her med at skulle finde lejlighed. Og jeg var jo lidt heldig sidste år, at jeg fik den sådan lidt serveret på et sølvfad. Og det er også meget taknemmeligt. Men nu bliver jeg simpelthen syg i hovedet, når jeg skal ud og finde lejlighed. Og så har jeg en brug for boligportalen, som Anders og jeg har lige nu. Og så kommer der en fed lejlighed ind, og man når lige at komme op i den der... Altså man bliver sådan helt høj og tænker, den skal jeg bare have fingre i, den lejlighed. Der er perfekt beliggenhed og... størrelse og pris, og alting er bare på plads. Og så kontaktmuligheder, der kan man e-mail dem. Ikke noget telefonnummer, vel? Kun e-mail. Og hører man nogensinde fra dem? Nej, det gør man ikke. Og jeg har nok sendt, jamen jeg ved det ikke, 50 e-mails. Og de svarer ikke. Så nu er jeg ligesom begyndt at tænke, om jeg skal skrive et eller andet, altså om det jeg skriver, om det er forkert, at det sådan er lidt for kedeligt, eller jamen jeg ved ikke, hvad der er galt, om jeg bare skal sende flere mails til den samme. Det er simpelthen, det er fucking cirkus at finde ud af det der. Og hvis jeg en dag får fingre i sådan en udlejer der, så vil jeg gerne høre, hvad det er, de kigger efter, og hvad de vælger på. Eller om det simpelthen er, fordi de får 200-300 e-mails på deres bolig, når de har lagt noget ind. Men jeg er i hvert fald ved at blive godt og grundigt syg i hovedet af, at man ikke får svar, man sidder bare klistret til boligportalen og henvender sig, så snart der kommer noget op. Men nu må jeg sætte min tålmodighed til at stå koldt vand i blodet, og så håbe på, at der snart kommer noget, så man kan få flyttet alle sine ting. Det håber jeg virkelig på. Okay. Spurgt. Spurgt, det er overkill. Hell no. Okay, jeg håber ikke, jeg er den eneste, som kæmper med at finde ud af, hvordan ens apps de skal ligge. Fordi nu har jeg haft mine apps til at ligge på den samme måde, siden jeg havde en iPhone 3G. Det er selvfølgelig ikke alle appsene her, der har været her altid, men altså, Facebook-appen har altid, den har altid ligget heroppe. Min Twitter-app har altid lagt her, men nu har i den senere tid har jeg haft i min mail-app til at ligge her. Så har jeg altid haft min kamera-apps til at ligge hernede. Skal vi se. Jeg har altid haft til at ligge på anden række. Shazam har jeg altid haft til at ligge heroppe i toppen.
Men jeg synes bare, jeg vil have en ny måde at lægge dem på, fordi jeg vil være træt af at kigge på den måde, de ligger på nu. Åh, det er first world problems, grade 1 her, men seriøst. Jeg kan ikke finde en god måde at gøre det på. Nina, hvad er det lige, det her, det ligner? Titanic. Hvad? Jeg er stadigvæk jernkaster. Jernkaster, siger han. Jeg har jo til min mor, ikke, men jeg læser mig. Det ligner lige, at vi skal have havregrød i aften, Nina. Det er ikke havregrød. Det bliver lækkert. Havregrød. Bare vent til, der kommer masser af parmesan nu. Det er dejligt, at vi både har Nina og Martin og ens forældre bare til at lave mad til. Skøn. Men den vender snart, tror jeg. Så begynder Martin at kræve alle hans måltidninger, at Martin det skulle gøre. Kræve alle dine fucking måltidninger. Nej, okay, det kan godt være, du ikke skal gøre det. Det kan godt være, du ikke har lyst til at spise det, der kommer. Har I lige set, hvor meget mine krydderurter, de er vokset? Det er helt vildt. Faktisk så er jeg lidt bange for, at de er ved at vokse for meget. Godt se, den har det ikke godt. Ja, og den her, den er ved at blive lidt tør. Jeg kan bare ikke finde ud af, om jeg kan vande dem for meget eller for lidt. Fordi jeg synes virkelig, jeg vander dem tit. De står selvfølgelig også her i solen. Her kan man se, at det er Andersen snart kommer og vasker vinduer, efter han har svindt den til. Jeg er lige været på Candy Run! 30 kroner har vi oppe i Føtex, fuld hammer. Masser af lækker candy til mig lige når vi så skal ligge og fadet med i aften. Der er jo ikke råd til at tage i byen, jo. Jeg skal lige vise jer på et tidspunkt, hvad der er tilbage. Balance på min konto til den her måned her. Det er hilarious. Regnene de giver mig tomme flasker og deres change over i skolen. Så jeg totalt, det er totalt en bombe måned. Så sidst jeg blev, der gav Rasmus Wilke, han gav mig en tom flaske og 3 kroner. Så står nok det hele op, Anders. Det er virkelig lørdag morgens hygge, det her. Lørdag morgen? Lørdag formiddag. lørdag middag, tror jeg. Klokken er da... Ej, det er langsomt til frokost. 12.06. Vi har næsten ikke set det. Det er ikke rigtigt, oprigtigt her. Jeg må hellere dække bror. Oyster. Jeg smadrer din connection. Okay. Nå, mig og Nina, vi har faktisk nogle big news. Ikke også, Nina? Vi har så big news, at vi skal flytte sammen. Ja, Anders, det ligner lidt at græde, fordi jeg lige har gabt. Ja. Ja, vi er ved at lige så stille og finde en lejlighed, som vi skal bo i. Det ligner, at jeg er ved at græde. Ja, det ligner, hun lige får at vide, at hun har en bebbe inde i maven. Ej, det er det kan jeg ikke lide, altså, at du siger det eller noget. Kan du lide det? Nej, det kan jeg ikke. Men vi leder efter en 2- eller 3-værelses. Mm. En 3-værelses ville være psykopat nice. Ja, det ville være optimalt. Men har vi penge til det? Det ved vi ikke endnu. Hvis nogen af dem inden boligbutikken gad at svare tilbage, så har vi penge til det. Men det gør de jo bare det. Nej, det gør ikke. Prøv lige at se på de her søde ansigter. Vores lejlighed. Hvis der er nogen, der kender nogen, så må I meget gerne kontakte os. Sig til Nina, eller skriv til mig, eller et eller andet. For vi vil gerne finde en, og det gør ikke noget, hvis det er sådan inden for en kort stykke tid. Nej, vi er klar til at pakke vores ting sammen. Ja, det er faktisk det, vi er. Og move. Så det må faktisk gerne være smart. Ja, fordi Nina, hun skal ud for sin lejlighed omkring december. Så det var fedt at have noget inde. Og vi har eksamen i december, så det er virkelig... Og vi har eksamen og sådan noget i december og sådan noget, men hvad fanden? Det skal jo nok lykkes. Det tager kun en dag at flytte. Så det er jo bare med helt over. Helt hernede fra fjerde. Ned fra fjerde, ud i lejligheden. Hjem fra kælderen, ud i lejligheden. Hvad kan vi give til en, der finder en lejlighed til os? Men skal vi ikke sige, at der er sådan en god flaske Sutter Home? Det var lige det, du fandt på hylden. Sådan en god flaske Sutter Home til den, der finder en lejlighed til os. De får også en kage. Nej, vi bærer en kage til dem, der finder en lejlighed til os. Nina bærer en kage, jeg rører ikke det derovre. Det gør jeg. Fuck. Jeg bærer fandme en flot lavkage. En lavkage? Ja, det gør jeg. Der er en food in my belly lavkage på højkant til dem, der bærer en fed enke. Eller bærer en fed kage til os. Den, der bærer en fed lejlighed til os. Så bærer vi en fed kage tilbage. You know it. Bye. Ses, skat. Ses.
tak. Og jeg har fået Ninas, for den telefon, jeg fik stjålet, der har jeg fået din trutelefon. Så det er mere nice, endelig at have nogle simpelthen gode earbuds frem for de der shit nogen, man får ned fra 10 til 20. Jeg har haft sådan nogle BRO amazing earbuds, som jeg bare har været mega glad for, som gik i stykker på grund af slitage. Og så har jeg fået lov til at få nogle nye nogle her BRO for 500 kroner, men jeg har ikke 500 kroner en måned her, for jeg var broke and naked. Jeg går også lidt over, at jeg skal have fat i en dyr gorilla pod, som er rigtig, for nu har jeg givet Nina min, som jeg har købt, den jeg bor hos. Og den var sgu fint.